Velkommen til vores lægekonsultation. I dag tester hul på den 37-årige kvinde Patricia, som gennem mange år har lidt af mange symptomer, både i form af træthed, svimmelhed, manglende energi og meget mere. Patricia har i en længere periode været nervøs for sit helbred og har endelig efter lang tid valgt at opsøge hjælp. I rollespillet støder vi ind på den gamle erfarne læge Karina Søholt, som har sin unge medicinstuderende Karen Thielmann med til at observere samtalen mellem læge og patient. Det her, det er vores medicinstuderende Karen Thielmann. Er det okay, hun er med i dag? Ja. Og så vil jeg bare samtalen. Okay, det er fint. Ja. Så tag plads. Hvad bringer dig her i dag, Patricia? Det er bare fordi de sidste halvårs tid, så har jeg været meget sådan stresset og været utilpas. Og sådan, jeg har faktisk skrevet en liste. Fordi jeg synes, det er lidt uoverskueligt at skulle huske det. Og været sådan træt hele tiden. Kan ikke rigtig finde årsagen. Jeg har det svært med at sådan sove om natten. Og ja, I kan jo se lidt, hvad jeg har. Må jeg se det? Ja. Mange tak. Jeg kan se, at der er en del forskellige symptomer her. Er der noget, der har været specielt uoverskueligt? Altså, det er mere sådan generelt alle symptomer, der gør, at jeg sådan overordnet bliver meget træt. Og så måske det der med, at når jeg rejser mig, så er jeg ligesom, ja, det sorter lidt, det prikker mig øjnene, så jeg føler ikke, jeg er lidt bange for sådan at være i bevægelse, sådan særlig aktiv. Ja, det kan jeg godt se. Hvad med for eksempel i nat? Hvordan har du sovet der? Jeg sover måske sådan 2 timer om natten. Har du arbejde? Nej, jeg er faktisk sygemeldt fra arbejdet. På grund af, at jeg kan ikke overskue det. Jeg kan godt forstå, at det er rigtig overskueligt, at du ikke kan sove om natten, og at du har været nødt til at sygemelde dig for dit arbejde. Hvordan har du det med, at du har været nødt til at sygemelde dig? Jeg synes faktisk, det er ikke sådan fedt. Eller sådan, jeg kan godt lide at arbejde, og jeg elsker at møde mine kolleger. Så jeg synes bare, det gør det endnu værre, at jeg ikke kan arbejde. Så det bliver sådan en dårlig spiral, jeg kommer ind i. Ja, okay. Føler du, det har hjulpet dig, at du har sygemeldt dig? Ja og nej. Altså, jeg ved jo ikke, hvad der fejler mig. Så det bliver jo ikke bedre, kan man sige. Så på en måde, så hjælper det, at jeg ikke arbejder. Men jeg vil jo rigtig gerne ind i arbejde, og jeg ved jo ikke, hvad der er galt med mig. Nej. Så det vil jeg rigtig gerne finde ud af. Ja. Jamen, vi kan finde på nogle forskellige løsninger her. Ja. Jeg tænker, at en mulighed kunne være at henvise dig til en psykolog. Okay. Altså, tror du, det er noget psykisk, som mener du er skør? Det giver ingen mening i forhold til alle de her symptomer. Nej. Det er ikke, fordi jeg tror, du er skør. Jeg tror, vi snakker lidt forbi hinanden. Jeg prøver lige at formulere mig anderledes. Jeg tænker, at en mulighed kunne være at henvise dig til en psykolog. For nogle af de her symptomer kunne godt bunden i nogle tanker eller noget psykisk, og så kunne det måske være rart for dig lige at få det snakket igennem med en. Men hvis det så skulle blive værre, de her symptomer, så kan du booke en tid, og så kan vi tage en ny samtale. Men jeg synes ikke, vi skal udelukke, at det kan være noget psykisk. Okay. Altså, hvis du mener, det er rigtigt, så kan vi godt prøve det, men jeg synes måske, det er lidt spild af tid, hvis det så ikke virker. Ja, men vi kan jo sige, at du får et par gange, du kan komme til psykolog, og så kan du jo vurdere, om det fungerer for dig, og så kan du komme tilbage, og så kan vi prøve at snakke om, hvordan har forløbet været, og hvis du synes, det fungerer godt, så kan du få et par ekstra timer hos en psykolog, og hvis du overhovedet ikke synes, det fungerer, så prøver vi at tage en anden indgangsvinkel, som vi kan finde sammen. Hvad tænker du om det? Okay, så jeg har flere muligheder, hvis det så ikke skal gå. Lige præcis. Ja. Og du er selvfølgelig altid velkommen til at ringe herned og få en tid, og så tager vi en samtale. Det lyder fint. Det vil jeg faktisk rigtig gerne. Ja. Dejligt. Det var det. Var der ellers andet, du gerne vil snakke om? Ja, altså jeg har faktisk også fundet en knude her på siden af mit bryst. Jeg ved jo ikke, om det er vigtigt, eller om det skal tjekkes op i, men kan vi gøre det nu? Altså, vi er ved at løbe tør for tid nu, men det lyder ret omfattende, så jeg får lige Karen til at booke dig en tid næste uge. Og så får du en sms i løbet af et kvarter med et nyt tidspunkt, for det tænker jeg helt klart, at vi skal have tjekket ud. Okay.
Tak for i dag. Okay, tak. Nå, Karen og Carina, hvordan synes I selv, det så gik med læbesyde, og hvad gik særligt godt? Og det skal lige siges, at hvis I andre har noget at supplere med, må I endelig gerne byde ind. Jeg synes personligt selv, at jeg var rimelig god til øjenkontakt med patienten, og til at lytte aktivt til det, hun havde at sige. Derudover kan man også se, at hun bruger metakommunikation. Der sker en dårlig situation, så prøver hun ligesom at rette op på situationen igen ved hjælp af metakommunikation. Og hun viser meget empati med patienten og foreslår en hel række løsningsforslag, som kan være mulige for hende. Og hun i slutningen så bygger hun et sikkerhedsnet. Og så har vi også nogle forskellige åbne spørgsmål og lukkede spørgsmål, og vi starter med at have de åbne spørgsmål. Og så bliver der også spurgt ind til nogle, eller der bliver spurgt nogle effektive spørgsmål i løbet af samtalen. Hvis en patient med samme symptomer kom ind igen, var der så noget, I ville gøre anderledes? Hvis ja, hvorfor? Og hvis nej, hvorfor ikke? Jeg tænker bare sådan generelt, så ville det være en god idé at sætte en mere specifik dagsorden, end jeg gjorde lige det her forløb. Tænker umiddelbart, at jeg ikke rigtig skulle have gjort så meget andet, fordi jeg var bare observerende, men måske har givet hånd helt til at starte med, så man ligesom får hils på patienten og får skabt noget tryghed. Og lægen kunne også have suppleret med, i stedet for bare konkludere med, at hun skulle til psykolog, måske forklare lidt mere hvorfor i starten, så det ikke opstår en misforståelse. Men ellers synes vi, at det var ret fint til samtalen. Hvad bed I andre mærke i under rollespillet, og hvad tænker I eventuelt lægerne kunne have gjort anderledes? Vi bed især mærke i, at man skal være klar som læge til at være sådan omstillingsparat, fordi der kan opstå en dårlig situation, hvor man skal benytte metakommunikation, for eksempel. Og til sidst der vil jeg lige spørge, om I to læger kort vil opsummere, hvad I egentlig har lært efter samtalen med den her patient. Jeg tænker, en vigtig ting, det var at sætte en dagsorden, så der var lidt mere struktur over det, i stedet for, at det blev sådan lidt flydende. Og så, at man skulle være ret hurtig til at være omstillingsparat i tilfælde af, at patienten misforstår, hvad man siger, eller det kommer ud på en forkert måde. Samtidig er det også vigtigt at skabe tryghed til patienten, så hun ligesom føler, at hun kan sige, hvad hun har lyst til. Yeah.